du nogensinde, og kunne du nogensinde overveje at lave det, man ville sagtens kan kalde en Beatles, og aldrig spille live? Nej, jeg tror, at jeg synes, det der er fedt ved at lave musik, er også følelsen af at komme ud og spille det for det publikum, og ligesom har lavet det til at se dem reagere på det. Så det der med, specielt i den her digitale æra med, at der kan du kun ligesom mærke dem igennem YouTube-kommentarer og Facebook-kommentarer og sådan noget. Så det gør det lidt svært at sådan ligesom at dele den der følelse af det musik, man ligesom har lavet. Så det er federe at komme ud til dem og sige, hey, jeg spiller noget, og jeg vil gerne se, at jeg reagerer på det. Så kan man også finde ud af, om et nummer går godt, eller det går dårligt. Når man så spiller sin musik for et publikum, og netop ser dem reagere på ens musik, hvor stor betydning har det, om de har hænderne i vejret og danser og fester og ligesom reagerer helt vildt på det, eller om de står stille og ligesom tager det ind? Har det nogen betydninger for scenekanten? Jeg tror, for min type musik har det. Jeg kan godt lide, eller sådan som jeg også godt kan lide rapkoncerter, når jeg går til rapkoncerter. Jeg kan godt lide, at live, eller publikum er meget live, altså de er meget sådan der, de er til stede. Hvis man spiller, så får man den energi, de giver ned for publikum, og ligesom også den, man afspejler op på scenen. Så nu mere sådan nede i tempo de er, i hvert fald personligt, så er de sådan, nu mere nede i tempo de er, nu mere nede i tempo kommer jeg, og nu mere op i tempo de er, nu mere sådan energi bliver der også givet, fordi så er man sådan, jeg vil gerne have dem længere op, ikke? En enkelt live-oplevelse, som sådan er gået helt vildt over historien for dig, altså en oplevelse, du selv har fået til at sige, okay, det der det er en af dem, jeg altid kommer til at huske. Jeg har faktisk haft et par stykker på det sidste. Jeg synes, det udvikler sig i en positiv retning, heldigvis. Men jeg havde en på Jelling Festival, jeg synes, der var super god. Hvor at der fik jeg bare det der publikum, jeg drømte om, der var virkelig fede, og de var bare med hele vejen. Og så har jeg også spillet her på Roskilde på Apollo for... Ja, første år Apollo var det 3 år siden eller sådan noget. Og de var også meget sådan der... De var klar på at komme og se det. Og du ved, de her festivalscrowds er jo bare altid sådan, folk er virkelig kommet for at være med til at lytte til musik. Det er nice, at folk er ikke kun kommet for at have den der camp-telt-ting. De er virkelig også kommet for sådan... Ja, det kan man godt mærke, når man står deroppe, at det er sådan, folk er kommet for at nyde alt, hvad de... Lige meget hvilken koncert de kommer til, at de kommer for at nyde, ikke? Så festivaler, altid gode oplevelser.